I måske har læst nogle af jer på det, der står på hjemmesiden for Silkeborg Bad. Så er jeg landmand, og så tog jeg den her med i dag. Der er nogle af jer, der har set mig med den her før. Det er jo egentlig en murerkasket, men i gamle dage, der var den fuldstændig brun her ovenpå. Fordi I ved, hvad jeg brugte den til. Kan I regne det ud? Nej, ikke til at sidde på. Jeg sad på en malkeskamme, så havde jeg hovedet ind i siden på køerne, og så endte den jo med at være helt brun. Og jeg skulle bruge den morgen og aften, så det var ikke altid, den lige blev vasket. Men så jeg har en landbrugsfortid, og jeg er egentlig stolt af at være landmand. Det er jeg stadigvæk, men det er mange år siden jeg har arbejdet som landmand. Rigtig mange år siden. Jeg holdt i 86 med de køer der. Og så har jeg jo lavet lidt digte, og det er det, vi vil kaste os ud i nu. Vandrer på månesejlets ryg, plukker stjerner af nattens hvælv. Buede drømme slumrer, vandrette tanker løber i min fantasi. Realiteterne er fjerne, verdenshavene skvulper fra tåspids til ise. Sætter en stjerne i mit øje, planeterne blinker, lyset er i tunnelen. Sparker ud efter virkeligheden den fjerne, modet fejler intet her. Natten er ikke uendelig, visker den til daggryet i horisonten. Hvorfor er du her, spørger jeg, solen som kravler af seng. Vil du være på min dag, lysende vejen, som snor sig videre ud? Plukker endnu en stjerne, frokosten redde. Her i morgenrødmen på min kind. Kys til dig, dig, dig og dig. Knus til verden og den opkommende sol. Muntert bliver stjernerne nu strøget ud. Alt nejer og bukker og takker. Så her er vi, levende væsener indunder morgens lys. Du er din største mulighed. Du er din største trussel. Du er din bedste lærermester. Du er din bedste kammerat. Du er din mest begunstigede. Du er din mest fantastiske. Du er din egen herre. Du er din egen Judas. Du er din egen Jesus. Du er din egen Buddha. Du er egen